Hallejsa, og velkommen til endnu en omgang Vehicle Simulator, hvor vi i dag har taget polititøj på. Det er lidt svært at se, fordi min t-shirt, den er så awesome, så den er altid uden på alt muligt andet tøj. Hej Magnus, er vi klar? Hallo, ja. Så der, nu skal vi bare ud og... Man tænker, den her bil, den er dårlig, ikke? Ja. Jeg tænker, at... Magnus. Jeg tænker, at du skal seriøst have gjort noget ved bunden i den bil, fordi mine fødder, de stikker igennem. Det var mine nok. Nå, men prøv at se her, hvor hurtig den her egentlig er. Okay. Er den hurtig, siger du? Den er da okay. Yes. Jeg var kørende næsten 200 km i timen. Okay, det føles ikke så hurtigt. Vi skal ud og fange nogle trafiksyndere. Der må være nogen, vi kan... Jeg tror godt, det er en forklaring, vi tør det. Prøv lige at sige dem derinde, de kørte alt for stærkt. Er det en racerbane, eller? De kører nok race. De må ikke køre herinde på lufthavnen! Det er lufthavnen! Vi skal lige køre om og tjekke herom. Vi laver lige en patrulje på lufthavnen, fordi det kan være, at de har bundet dem, der arbejder her, og så smidt dem herom i nogle af containerne, tror jeg. Okay. For at kunne køre racer. Okay, det vil ikke være godt. Nej. Det vil ikke være... Ulovlig kørsel. Ulovlig kørsel efter dem? Sæt sirenen på, eller... Jeg har ikke sirene. Hvorfor har du ikke sirene? Hvad er det for en skøj politibil? Wee. Jeg skal altid lave lydene. Wee. Hold i lovens lange navn. Lovens navn. Stop din motorbøl. Der er ild i den. Han prøver at stikke af fra os, Magnus. Det skal du ikke finde dig i. Træd på pedalen. Sådan der. Okay. Der er mange her. Okay. Skal vi ikke lige gå ud? Det var ikke den, jeg skulle trykke på. Sådan der. Skal vi se, kan vi tage noget frem sådan? Okay, man kan ikke tage nogen tools frem her, eller hvad? Sådan der. Jeg synes, de kører meget, meget ulovligt. Kom så, Mort. Jeg synes ikke, jeg kan ikke... Hvorfor kan vi ikke anholde dem, Magnus? Vi skal da kunne smide dem i... Kan man ikke smide dem i... Man kan godt smide dem i fængsel, men så skal du køre ud et eller andet, tror jeg. Nå. Okay, jeg er klar. Bare køre videre, fordi jeg tror, jeg sidder inde i bilen igen. Jeg sidder om på bagsiden med min radar gun. De her, de er øjensynlige. De må godt køre race herinde. Det er lidt mærkeligt. Borgmesteren har nok givet dem lov til at køre race herinde. Og så kan vi ikke gøre så meget ved det. Vi må finde nogle andre. Der må være nogle andre, der kører ulovligt. Der. Hov. Er du så færdig? Folk, de kører fuldstændig sindssygt her. Hold! Det er politiet. Okay. 102! Den kører 102 SPS, hvad det så er. 38. Kom ind. Okay, jeg tror, jeg er inde. Ja. Efter ham! Okay, vi skulle kunne smide ham i fængsel eller noget, jo. Jo, man ikke kan det egentlig. Det kan vi ikke. Skal vi betale Roblox for det, eller hvad? Ja, jeg tror, du skal købe sådan et police pass. Skal vi lige se en gang, hvad? Jeg kigger lige, hvad? Okay, perks. Der er en, der kører meget, meget ulovligt og hurtigt der. Perks. Der er noget, der hedder SWAT. Hvad kan man der? Det er der, så er der, man må kunne jage. Okay, SWAT kan man købe i hvert fald. Så er der, man kan jage. Det ved jeg ikke om. Det kan da godt være, at man skal have SWAT for at kunne jail. Det synes jeg bare lyder mærkeligt. Jeg synes, det lyder mærkeligt, at man ikke skulle kunne jail som almindelig betjent. Okay, ja, vi skal ikke købe. Det kunne jeg aldrig finde på at købe. Insanity, hvad er det? Så får du maxet din bil helt ud. Hold da op, mand. Hvis man har sådan en der, så kan man godt makke op. Okay. Den koster SWAT. Den koster 300 Robux. Tow truck. Okay, det kan man, så kan man finde smadrede biler. Jeg ved ikke, hvor mange smadrede inkognit. Så kan man få sådan et inkognito, som ingen andre kan se på mappet. Det kan selvfølgelig være meget smart, jo. Nå, men det var egentlig, vi skal ikke have noget af det her, kan jeg godt se.
Ikke lige nu, for der var ikke noget med, at man så kunne arrestere nogen. Det kunne altid være mega fedt, for jeg synes, at der var mange, som skulle i fængsel. Sådan som de kørte. Jo, det er simpelthen ikke okay. Ja, vi er ikke også lidt for stærk, så. Hey, hvad laver de herude? Ja, det ved jeg ikke. Efter dem. Husk, vi er civile betjente. Ja, hold der. Det er politiet. Må vi se kørekort? Må jeg se kørekort? Jeg vil godt lige se kørekort. Hey! Det var der bare ikke. Hvorfor har jeg ikke nogen tools mere? Ah, der. Jeg snakker lige med ham en gang her. Ja. Hey, Mort. Hvad er det for en politibil? Du kan da ikke køre rundt i den der politibil, Mort. Okay, kører du med? Nej, han... Hey, efter ham! Han stikker af. Flugtbilist. Kalder alle. Jeg kalder alle på stationen. Det er... Gang Victoria... 185 her. Vi har hvid bil. Hvid Chevy Impala, der prøver at stikke af. Ja, du mener nok Chevy Impala, ikke, tror jeg. Der er en hvid bøllebandit på vejene. Og han skal i fængsel. Alle biler, kom væk fra donutsbæren og så ud og hjælp os. Okay, jeg synes ikke, jeg ser så awesome ud, når jeg sidder med min radargun her. Okay, det er godt, Magnus. Godt, du kan sige noget til ham. Han kører 7 km i timen, hvor man må køre 2. Ja, Mor. Kom ind. Jeg er inde. Jeg ved ikke rigtig, hvad han laver om der. Hun holder sådan her. Okay. Hvad hedder det? Men ved du hvad, Magnus? Det er... Bilen er fuld. Bilen er fuld. Det er alligevel ikke nogen. Vi kører dem lige ned og afleverer dem til donutshoppen. Ja, det tror jeg. De skal ned til donutshoppen. Og så skal de ind, og så skal de have sig en dobbelt donut med varm kakao til. Nej, jeg tror, jeg ved, hvordan man jailer nu. Okay, hvordan? Vi kører først lige forbi donutshop. Nej, vi kører nu først forbi police, jo. Ja, først forbi police, ja. Okay, hvordan jailer vi? Kan vi egentlig gå ind på politiet? Så går vi indenfor her. Og ham der, han er fanget mig inde i bilen. Sådan der. Okay, skal vi gå herop måske? Okay. Vi finder rummene, hvor der er jails. Ah, det er ikke deroppe. Det er SWAT. Det er den her vej så. Alle kan øjensynligt gå ind til politiet. Det synes jeg er lidt mærkeligt. Det skulle kun være politiet. Ja, hernede, siger. Hvornede? Hernede, siger han. Hernede, siger han, og jeg aner ikke, hvor han er. Herinde. Kom. Okay. Nede. Kan man tage et eller andet? Så kommer vi vist ind til fangeselskaberne. Ja, men der kan vi jo ikke komme ind, jo. Det er noget i... De skulle være helt fyldt det rum derinde. Det skulle bare være... Hvordan er det nu, du ser ud, Denise? Se, at Denise nu har noget nyt tøj på. Hun havde noget andet tøj på før. Det ser man faktisk... Det ser egentlig smart ud. Men jeg ved ikke rigtig, hvad der sker for dig i de der masker, Denise. Fordi det er... Hvad er det for noget, du har taget frem der, Magnus? Det er bare noget, jeg har fundet. Okay. Jeg ser lige, jeg har ikke noget. Okay, hvad laver de med min Crown Court Victoria? Okay, jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget udstyr. Jeg har ikke... Hvad sker der med din bil, Magnus? Rip din bil. Okay. Det er totalt kaos her. Det er totalt kaos. Okay. Og Ventry. Jeg er inde. Go. Og de har ingen respekt for politiet. Ej, så derfor så kører vi ikke. Nej. Hvad er det for en sindssyg by, den her? Det er en sindssyg by. Jeg gider ikke være politimand. Jeg smidt af på donut-halløjsagen. Jeg gider ikke være politimand, hvis man ikke kan få lov til at smide folk i fængsel. Så er det altså sjovere at være bare at være en bandit. Så er det sjovere. Nu skal vi op til ham der i Chevy Impala. Skal vi op til ham? Men han er sikkert ikke. Tror du ikke, han er long gone?
at han kører i spillets langsomste bil. Jeg tror godt, vi kan fange ham. Okay. Jeg synes, det ser mega svært ud, at vores fødder stikker igennem gulvet. Jeg ligger ikke rigtig mærke til, når jeg kører bil. En lille bil. Farmans lille dyt. Ja, men ved du hvad, jeg synes bare, at vi skal finde den der donut shop, så synes jeg, vi skal tage os en donut og sige, det var rigtig sjovt at være politifolk. Måske hvis man laver noget rollespil, så kan det være skægt nok, men, sådan, som bare spilspil, så synes jeg måske ikke, det er så sjovt at være politimand. Så skal man spille et andet spil for mig. Så kan det være lidt lige meget, ikke? Let's go donut shop. Okay, er vi snart ved donut shop? Ja. Jeg godt, det er mega ulovligt. Den er der! Vi tager drive-in. Nej. Vi skal ind og sidde, og så skal vi have en kakao også. Jeg laver en drive-thru her. Jeg har special indgang. Order her. Special permissions. Ej, jeg har 200.000. Jeg havde 200.000, hvordan kan jeg få alle de der penge? Hvor har jeg fået alle de penge fra? Det er godt. Lad os sætte os herovre, Magnus. Kan vi sidde ned? Det kan man ikke. Jo, nej. Hvordan kan man tage, sin donut frem, mon? Sådan der. Lad os lige, vi skal lige have et billede. Hvordan fik du den frem? Den er inde under social gear. Ja. Sådan der. Og Mika, du står lidt i vejen nu. Jeg kommer til at spise den. Nej, du skal ikke spise den, Magnus. Nå, men skal vi ikke bare sige tusind tak, fordi jeg kiggede med? Næste gang vi spiller Vehicle Simulator, så bliver det ikke som politifolk, så bliver det bare som almindelig. Smadre like-knappen, hvis I gerne vil se mere herindefra. Og ellers have en mega fantastisk dag. Vi ses. Hej hej! Hej hej!